Okay, så er vi så tilbage her til Newtons anden lov. Nu har vi så et udtryk for V, som afhænger af afstanden, og det vil sige i sidste ende afhænger af x, y og z-koordinaterne. Så det vil så sige, at vi ved nøjagtigt, hvordan man skal tage en afledning af V. Så det vil sige, den her del, det er så bare ren matematik nu at tage en afledning af det her som en funktion af x. Det næste spørgsmål er så, hvordan, hvis jeg lige går ned her, så vi ved, hvordan vi skal klare den her del. Og der kan jeg lige se, at jeg har en fejl her for øvrigt. Det kan vi lige så godt forrette. Så nej, nærmere. Så vi har nu en afledning. Den afledning, nu skal vi så også, for at løse Newtons anden lov, ikke? Så skal vi have den her afledning. Og det vil så sige, at i princippet har vi brug for x som en funktion af t, fordi vi skal tage afledningen som en funktion af t. Men det er jo netop det, vi vil finde ud af. Vi vil jo finde ud af, hvordan x opfører sig som en funktion af t. Det er jo på den måde, vi ser partiklerne flytte rundt på. Så vi er lidt af et dilemma her, ikke? Vi har brug for xt, men det er rent faktisk xt, vi skal have, vi skal løse for. Så det vil sige, vi kan ikke tage anden afledning analytisk. Så vi kan ikke tage den her afledning og skrive en ligning ud. Så i stedet for, så gør vi det så numerisk. Så det er en ganske standard matematisk teknik, ikke? Hvor vi tager x, og så flytter vi det lidt. Så lidt ude i fremtiden har x, delta t er så et tidsskridt, lidt ude i fremtiden har x flyttet sig lidt. Og det sammenligner vi så med, hvor x var, så vi kan også flytte det tilbage. Det er en anden måde at tænke over det på. Så hvor var den henne? Så det er delta t her, og så minus 2x, hvor er den nu? Så det er en ganske standard beskrivelse af et numerisk anden afledning. Det skal vi så dividere med delta t i anden. Så delta t og dt er så i princippet det samme, jo mindre delta t er. Så det her, det er en tilnærmelse, som så bliver bedre og bedre og bedre, jo mindre delta t er. Og dt, det er så den ligning, hvor der er uendelig lidt flytning af x. Okay, så det her, så bruger vi så Newtons anden lov. Ud fra Newtons anden lov, så ved vi så, at det her, det er lige med kraften som en funktion af t, divideret med massen. Og det vi så kan gøre, det er så, at vi kan løse den her ligning for det her, for x ude i fremtiden. Det vil sige, at vi kan finde ud af, hvordan x flytter sig, når den er påvirket af en anden partikel. Så hvor skal den hen? Har den ændret retning eller ej? Og det gør vi så her, x t et lille stykke ude i fremtiden, er så lige med 2x t, så positionen, hvor vi er nu, minus x positionen, hvor vi var henne, plus delta t i anden gange kraften, der hvor vi er nu, divideret med massen af partiklen. Og det her, det er sådan set grundlaget for molekylær dynamik. Så den her ligning her, det er den, vi implementerer, og så har vi nu en opskrift, hvis vi kender kraften, vi kender massen, vi skal vælge et lille skridt delta t. Og så ud fra, hvor vi er,
og hvor vi har været, kan vi så finde ud af, hvor partiklen skal gå hen. Men fordi vi har kraften med her, som beskriver vekselvirkningen mellem de to partikler, så kan skal vi sige, bevægelsen af de to partikler, de kan så afhænge af hinanden. Så det vil sige, partiklerne kan føle hinanden, kan man sige, på den måde. Så det næste, vi så skal snakke om, det er så, hvordan man rent faktisk løser den her ligning.